Som sygeplejerske, fysioterapeut eller personlig træner kender du til vigtigheden af motion og den rolle, det spiller i en sund livsstil. Dette kan præcist kvantificeres med VO2 max. Men at præcist kunne estimere VO2 max har været forbundet med tidskrævende tests og dyrt udstyr. Og netop det har været en begrænsende faktor i forhold til udbredelsen og anvendelsen af VO2 max som sundhedsmarkører. Nu er det blevet enklere at estimere VO2 max uden at gå på kompromis med nøjagtigheden. Den banebrydende forskning fra Aalborg Universitet inden for seismokardiografi gør det nu muligt at estimere VO2 max, mens personen blot ligger og slapper af. Her følger ofte spørgsmålet, hvad er VO2 max? VO2 max er et udtryk for, hvor meget ilt din krop kan optage per minut, og er betragtet som standard for, hvordan kardiorespiratorisk fitness måles. Et stort antal videnskabelige studier viser en klar og stærk sammenhæng med sundhed og som udtryk for risici i forhold til et større antal sygdomme. Løsningen hedder Seismofit. Denne smarte sensor gør VO2 max mere tilgængelig i det alt, du skal gøre, er at ligge ned. Det kræver ingen cykel, ingen hård fysisk udfoldelse, intet kompliceret setup. På kun 3 minutter liggende afslappet optager Seismofit vibrationer fra dit hjerte og omsætter den optagelse til et præcist estimat af VO2 max. Så hvordan gør Seismofit estimeringen af VO2 max enklere? For det første kræver det ingen fysisk udfoldelse. Dette kan være en god løsning for personer, som er begrænset af sygdom, med nedsat mobilitet eller dem, som ikke kan gennemføre en konventionel konditest. For det andet så tager det kun 3 minutter. Det sparer tid både for fagpersoner og den person, som testes. Derved er der mere tid til dialog om indsatser, tilpasse en træningsplan og således styrke rehabilitering. For det tredje er løsningen valideret i flere kliniske studier. Denne fundering i videnskab sikrer en høj pålidelighed, præcision og reproducerbarhed. Her kan du se, hvordan Seismofit virker. Når personen ligger ned og har fået sensoren fastgjort på sternum, er det eneste, du skal gøre for at opnå et præcist VO2 max estimat at indtaste følgende oplysninger: vægt, højde, alder og køn. Og til sidst, før du starter optagelsen, bed dig patienten om 1. Læg helt stille. 2. Ikke at tale. Og 3. Træk vejret helt normalt. Ved at følge disse instrukser sikres det mest præcise og pålidelige VO2 max estimat. Vigtigst af alt er dog ikke værdien. Det er, hvad vi gør nu, hvor vi kender VO2 max, og hvordan det sætter dig som sundhedsfaglig i stand til at handle og hjælpe personen med at komme i gang med en ny og sundere livsstil. Brug VO2 max-værdien til 1. At lave en træningsplan, som er tilpasset den enkelte. Brug VO2 max sammen med andre oplysninger til at skræddersy et program, der matcher fitnessniveau, skaber motivation og er med til at fremme resultater. 2. Følg fremgang og hold øje med udviklingen over tid, og dermed synliggøre effekten af træningsplanen og personens egne indsatser, som derved er med til at fremme motivationen. 3. Brug VO2 max til at gøre opmærksom på risici forbundet med personens nuværende niveau, især hvis det er lavt. Og anvende det som et springbræt til en ny livsstil. 4. Styrke kommunikation omkring sundhed og livsstil. En måling kan være med til at hjælpe personer med at forstå deres helbred bedre og mere tydeligt se, hvilke ændringer de burde foretage i deres livsstil for at leve længere, med mere energi og mindre risiko for livsstilssygdomme. Vil du vide mere om Seismofit og hvordan det kan anvendes i dit arbejde? Så klik på linket under videoen eller scan QR-koden for at blive kontaktet omkring, hvordan estimeringen af VO2 max kan understøtte jeres arbejde og selv prøve Seismofit.